Velkommen til restaurant Regeringsdannelse. Tak. Plejer du ikke at arbejde på en anden restaurant? Jo, men de er lukket. Der er ikke valg længere jo. Det giver mening. Bred regering over midten, er det noget, du kan anbefale? Ja, forestil dig en sød sovs, der ikke er sur, men den er heller ikke rigtig sød. Okay, så det er bare en sovs, der ikke smager noget? Ja. Vores kok er virkelig god på kompromis med smagen her. Hvad er det her for noget? Det er sådan en rigtig rigmandsret. Den er inspireret af det dominikanske køkken og sådan en kosher. Eller, det siger vi i hvert fald. Men folk klager over, at der er for mange høj summe. Til gengæld så har jeg en anden ret, som jeg er sikker på, at du godt vil kunne lide. Det er en risret med en kriminelt god jysk skinke ovenpå. Ja. Altså, alle mine kollegaer, de elsker den her. Den er også meget dyr. Den smager fuldstændig revolutionerende. Og så er den vegansk. Ah, jeg er fra Jylland. Altså, den her, det plejede at være en af vores allermest populære retter. Men det er slet ikke en kandidat længere. Til gengæld så har vi lavet den her. Det er helt samme opskrift. Den er bare anrettet lidt anderledes. Og folk køber den sgu. Det lyder da dumt. Det er da sygt smart. Hvad hvis jeg får lyst til lidt til den søde tang? Ja, så har vi en dessert. Det er vores take på en solbærstang. Den fungerer nok bedst med vores hovedret, en rødgrøn regering. Fordi den giver de borgerlige lidt dårlig smag i munden. Så Pape var henne forleden, og han sagde, den smagte afrikansk. Afrikansk? Kan du anbefale den her? Det er vores løgnsuppe med sletbar, og så serveret med vores hjemmebagte grundlovsbrød på siden. Det er generelt en god ret til folk, der er rigtig dårlige til at sætte deres egen beslutninger. Kan jeg få en rigsret med til den her? Nej. Så vil jeg gerne bede min brede regering over midten. Ja, selvfølgelig. Tak. Så har jeg en idé om, vi to snart ses igen. Hvad fanden er det? Det er en opfordring til at like og subscribe på vores YouTube-kanal. Det er jeg sikker på, som er rigtig vums.